alle sammen, og velkommen til endnu en video for første gang i lang tid her på Ekstrakanalen. Det her, det er en mega sindssygt spontan video, som vi sådan set bare lige laver. Fordi vi tænker, at alle jer derude, I nok også vil synes, det var meget spændende at se hele setup'et omkring sådan en VM-kvalifikationskamp. Fordi det er, hvad vi skal ind og se i dag. Island mod Tyskland. Om jeg kunne blive ved med at snakke. Vi holder lige nu foran. Ja, det har faktisk slet ikke noget at gøre med, at Paluk, han tror, I synes, det er spændende at se setup'et. Det er fordi, Paluk, han har gået hele dagen. Tysklands landshold er i Reykjavik. Ja, jeg ved, hvor vi skal finde deres hotel. Venner, hotellet ligger derinde. Jeg har sgu taget en lille Barcelona, tror jeg med. Jeg vil gerne have Ter Stegens autografer på. Det kan jeg godt tyske. Har de fået nye sponsor, Barcelona? Nej, jeg har sgu taget en gul trøje. Den minder lidt om målmandstrøje i hvert fald. Jeg skal da have en autograf for den her. Jeg havde ikke lige forberedt, at jeg skulle se en Tyskland-kamp, venner. Vi har været så heldige at få billetter til kampen. Tysklands to busser, som skal hente dem og fragte dem her fra hotellet over til stadion, de er lige ankommet. Det er det fineste hotel i Reykjavik, vi er ude foran. Og i går, der kiggede vi ind på Tysklands Instagram. Kunne se på deres story, at det var det her hotel, de var tjekket ind på. Og så kom vi her 2 timer før kampstart i dag. Og det var perfekt timing, fordi lige det vi kom, der kom deres busser. Så de skal afhentes lige om lidt hele det tyske landshold. Det er en tysker. Den er god nok. Tysklands landshold. Hallo. Der er mange små børn derinde. Det er fandme kun de små børn, men det er også det, jeg har sagt til mamma. Det er så akavet, så cringe det her, at jeg kommer med en Barcelona-trøje. Glæder du dig også, mamma? Nej, der bliver lignet lidt op med nogle Mercedes'er herude foran hotellet, må man sige. Jeg ved ikke, om det er til spillerne, og så fattigmandsbusserne der, det er til resten af staben. Jeg forstår det bare ikke helt, fordi der er både busser, og så er de så også ved at line op derover. Meget mystisk. Det bliver simpelthen mere og mere spøjst nu. Nu er der også lige kørt en lastbil op. Det kan selvfølgelig også være, det er den, de skal transportere sig. Overvej lige alle de børn, der sad inde i receptionen, de bliver smidt ud nu. Det gider de ikke, de tyskere. Nu sætter de hegn op. Der kommer holdets rigtige helte. De bliver da godt nok også spadet godt ind derovre. Helt seriøst, hvem tror de også, de er? Det er bare fodboldspillere. Det skal også lige siges, at der kun er 1,5 time til kampstart, og de er ikke kommet ud endnu. Vi står stadig og venter. Jeg troede ellers, tyskerne, det var sådan nogle, der virkelig var punktlige. Vi skal være derhen i god tid, men de er bare fuldstændig glade. De tager det ikke så tungt, når det er Island, åbenbart. Ja, ja, men når vi venter sgu i spænding herude, altså der er efterhånden mange tilskuere, som I kan se. Nej, kom, nu kommer de. Er det der ikke Nemry? Ja. Jeg er fandme lige så god til fodbold, som han er. Nej, det er Rüdiger. Er det Rüdiger? Det er mig, man. Er det Süle? Han er stor. Det var sådan en stor. Hvem var der stråner? Ja, det var Nemry. Jamen fedt. Kom nu, Nøjer. Når Ter Stegen kommer, jeg skriger kraftigt, han snart er sådan overhovedet med. Jamen, jeg tror, han er gået forbi. Hallo. Er det Werner? Det er Werner. Hallo Werner. Er det Werner? Ja, det er Werner. Det var Werner. Men var det Werner? Er det Werner? Jeg tror, det er Werner. Men det var Ter Stegen, vi kom fra. Det var vist det, tror jeg. Du mistede Ter Stegen. Jeg var sikker på, at det var Ter Stegen, jeg så. Paluk, vi skal over i bilen. Vi skal afsted. Så står vi lige og vinker til dem. Hej! Det er Werner siger hej til mig. De skal ikke tage vores bil. Nej, jeg kan stadig ikke komme over. Werner! Flyt jer røvhuller! Vi skal... Nej. Ej, nu kører alt og alle. Wow. Bare lige et disclaimer. Det er kun fordi, det er Ekstrakanalen. Vi kan være så syge i hovedet. Du er syg i hovedet. Ja, jeg er blevet lidt syg i hovedet i den her video. Det vil jeg gerne indrømme. Smid et like, hvis I kan lide det. Skal vi lige efter quotation. Der er politi og det hele. Ej, busserne her lige derop. I dag, der får du tilladelse til at fyre. Nej, jeg mente ikke, jeg fortrød allerede. Så er det ud. Jeg har fået nye yndlingsfodboldspiller i dag, og det er Werner. Jeg er også vildt nok, at de fik politiets kort og det hele, fordi stadion er lige derinde. 2 minutter fra hotellet. Der går han, chef. Ham der, han skal spille her. Nej, det er Islands landshold. De ankommer på en lidt anden måde. Ja, de varmer op. De varmer, ja. De varmer op individuelt. Wow, Deutschland! Skjert! Nej! Nabri hat just made written an autograph. Von wem? Von? Gnabry. Ja, Gnabry. Gnabry. Oh. Ja. Der ist super. Ich sagte, hallo Gnabry. Hallo, guten Morgen! Sehr schön! Sehr, sehr gut! Sehr gut! Okay, alles klar! Gert, sag hej, super! Und de er færdige! Og vi har lige snakket om dem, men når vi har lige snakket om dem, vi har været ude og ride på heste med dem der, og vi møder dem helt sikkert ved stadion igen, og nu har vi så lige mødt dem, altså. Uff, det var sjovt det der. Ej, hvor de nogle grineren syge på dem der. Han råbte bare ud af det blå. Rionas! Rionas! Råbte han. Det er det islandske landshold, der kommer der og varmer op. En lille sjov detalje, det er, at de her på stadion i PSV, Suarne lige har lavet sådan en lille score prediction. Jeg pissede på to. Du pissede på to, så Paluk han tror også, at Tyskland vinder. Det er helt sikkert. Men det sagde man jo også om EM. Helt sikkert. We thank you for coming to watch this match, and we wish both teams the best of luck.
Nu skal kampen til at begynde, venner, og jeg glæder mig. Det må jeg bare sige. Overvej lige, FC København, de har købt en 18-årig spiller fra Islands hold. 30 millioner kroner. Det er ham, der står lige, hvor han henne, hvor han henne. Han gemmer sig. Det er ham, der sidder på hook. Det er ham, der sidder på hook. Det var ham, jeg fik en autograf og en lille video og et billede. Ja, yeah, ja, yeah, nummer 10. Gnabre. Tyskland, de giver op, som I kan se der. Og det vrimler også med mennesker ude bag hegnet, som ikke har fået billet, som I kan se. Jamen, det er jo vildt. Hvor med, at vi var så heldige at få billetter. Jeg har aldrig været så glad. Altså, de her billetter, vi har fået, de også kun kostet 170 kroner. Så billigt. Virkelig, virkelig, virkelig. Normalt så koster de 350 eller sådan noget. Jeg aner ikke, hvordan vi fik dem. Start nu, den kamp, dommer. Så vinder, så er vi sat ned med i gang. Nej, hvor er det spændende. Jamen, de har jo allerede 100% boldbesiddelse. Man kan godt se, hvem det er, der er bedst her. Så scorer tyskeren sat ned med 1-0 til Tyskland. Jamen altså, de kommer til at få bryl i Island. Og det er knap, ikke? Det var min mand, venner. Overvej lige, hvis han ikke havde skrevet under på min trøje, der lavede en autograf, så havde der ikke været den situation efter 4,5 minutter. Han er jo lige stedet så meget i værdi allerede nu bare. Jeg er så glad for, at jeg har hans autograf på min trøje. Jeg kan sat ned godt nok sælge den til mange penge. Min kameraevner, de har bare lige slået fejl. Jeg ser, der er et frispark. Sender lige kameraet, og bum, hovedet sidder over i hjørnet. Jeg ved bare ikke helt, hvem det var, men 2-0 til Tyskland. Jeg tror, det var Rüdiger. Det var fandme Rüdiger. Antonio Rüdiger. Rüdiger. Det er også lidt sjovt at tænke på, fordi det er tredje gang i den her uge, at Island er bagud 2-0. Så de er vant til det. Den ene gang, der fik de det vendt til 2-2. Det tvivler jeg på, at de gør den her gang. Er I klar til at se en frisparks perlevenner? Sådan et. Uish. Her bliver simpelthen klappet, selvom man er bagud 2-0. Stadion er lige fuldstændig eksploderet. Island scorer et kongemål, og så bliver det dømt offside. Folk er meget utilfredse. Hold kæft, der har lukket kanonen, hvor han kom med. Du har en tryk 16. Det var sådan en knækbold, der bare puh, den dykkede af nogen. Dommeren han er kold. Han gider ikke engang give den var. Og islændingerne er meget utilfredse. 3 mod 1. Nej! Hvordan kan man brænde den? Kai, han må have en rigtig dårlig smag i munden. Hvordan kan han give andre skylden for den der? Ja, den må han selv lede. Var der mål? Ej, en basse. Den bøder med en bare banket op under nettræerne. 3-0 til tyskerne. De holder humøret højt. De er bare glade for, at de overhovedet har et landshold. Hold! Nå. Jeg har bare en målnæse uden lige. Jeg kan lukke, hvornår målene kommer. Jeg tror, de har vendt kameraet. Ej, hvor er det flot. Hvor er det flot, det der. Der kommer den. Stille og roligt ind i målet til 4-0. Tyskland er så overliggende, de ikke engang gider at fejre det. Men er det Werner? Det kan næsten ikke passe, det var Werner. Nej, nej. Jo, det var Werner. De er lige så lige kommet bagud 4-0, og alle de islandske fans rejser sig og klapper af landsholdet. Det viser lidt om, hvor godt de kan lide landsholdet her på Island. De går igennem en svær periode lige nu, men de sidste mange år har de virkelig klaret sig godt. Overvejende stemning. Lige kommet bagud 4-0, og der er stående bifald. Thor Steinsson, han er også kommet ind fra AGF. Han løber dernede og hygger. Kom nu for helvede, vi. Jeg har også smidt alle jer på at Thor Steinsson, han får et gult kort. Men han ved, at han kan ikke være inde i en kamp uden at få et gult kort. Der går nok kun et kvarter tilbage, men bare vent og se. Dommeren han har lige spillet fordel, men jeg er rimelig sikker på, at der venter undertegnet der en lille ostemad lige om lidt. Han lavede lige en svinestreg uden lige. Lad os nu lige se, når der bliver fløjtet. Ellers så. Ja, men altså, han er jo sindssygt. Skal vi gå? Ja, skal vi ikke det? Jo, lad os hop. Jamen venner, det var nok for i aften, må jeg nok sige. Vi går her 4 minutter før kampen faktisk er slut. Men altså, tyskerne fører 4-0. Og det var en sikker sejr, det kan jeg godt love jer for. Hvad, mamme? Ej! Nej, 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 nej. Ej, thank you. Det blev lige spoleret der, venner. Der var åbenbart gratis sodavand på grund af, vi var på stadion. Det er fordi, det er det bedste resultat, de nogensinde har haft mod Tyskland. Det fejrer de. Men venner, det var simpelthen også alt for den her video. Så tusind, tusind tak, fordi I gang gav os med. Vi ses bare i vores næste video. Nu vil vi nyde den her ind i bilen, hjem på hotellet. Fyr godt op for varmen. Og skal vi sagde noget, bare have varmen igen. Vi ses bare i næste video.